Og velkommen til Luna Hobby. Jeg skal lige selv være med her. Sådan der. Og jeg kan se, at Sabine, Yvonne, Anita ser med. Hej Anita. Velkommen til. Og hej til jer andre også. Hej til Britt. Altså, hvor hyggeligt, at I har lyst til at kigge med. Det er jo fantastisk. Og Annette kigger med. Annette. Undskyld. Det der med at læse det, der står. Og velkommen til alle sammen. Vi skal jo lege lidt videre. Hej til Lene. Og Mie. Og Linda. Vi skal jo kigge videre i, hvad der er i kalenderen, og jeg er jo helt sikker på, at jer, der har den, I har åbnet. Og er sikkert også gået i gang med at lege. Det er jeg ikke. Jeg har kun skåret, så vi skal nå det hele. Og når vi er færdige, så skal jeg have aftensmad, så jo hurtigere vi bliver færdige, jo bedre er det. Men vi starter med nummer 26. Nummer 26, det var jo denne her fine ramme. Sådan en lille tekstramme eller lille billedramme. God aften og velkommen til alle sammen. Det er så hyggeligt, I gider at kigge med. Den skal vi selvfølgelig lege lidt med. 27, det er den her rigtig fine stol. Og sådan en kan man jo altid bruge på en eller anden måde. Og den giver rigtig god mening, den her stolen, når man så finder ud af, hvad der er i nummer 28. Fordi i nummer 28, der har vi sådan en fin frø. Så i stolen skal der jo selvfølgelig sidde en kysfrøen, tænker jeg. Men ikke lige i vores live, fordi der leger vi med dem en ad gangen. Så kan man altid sætte det sammen bagefter. Det tænker jeg, det er I rigtig gode til at gøre selv. Og ellers så kommer det på et senere tidspunkt. Lige nu tager vi hver enkelt for sig. Det synes jeg giver bedst mening. Og dagens dies fra i dag, den åbner vi og ser, hvad indholdet er. Ligesom alle de andre gange. Og det her, det er jo den anden sidste film, hvor vi kører de sådan 100% på julekalenderen. Eller 100%, det er faktisk også lidt forkert sagt. Nå, vi kigger lige. Eller jeg kigger lige. Det er en... kunne vi om det er en bambus eller sådan noget? Det er i hvert fald en grøn plante. Med en nød af en art, eller et løg af en art, hedder det. Og så nogle rødder. Ja, spændende. Nå, hvordan har I det med den her kalender? Er det sådan, at der er nogen, der er blevet skuffet? Eller er der nogen, der kigger med, der er blevet skuffet over, at de ikke har fået den købt? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre. Det er jo første gang, jeg får den her kalender. Så jeg er ikke fuldt så meget i, eller med i, hvad der har været tidligere. Men i år... Undskyld. Gabe. I år er jeg specielt glad for, at jeg fik købt den her kalender. Så det kunne da være hyggeligt at høre, hvad I synes om det. Altså, hvor er vi blevet dejligt mange. Det er fantastisk. God aften og velkommen til jer alle sammen. Jeg er lige blevet lidt rusten i stemmen. Jeg ved ikke, om jeg har fået en tusse i halsen eller hvad. Jeg er ikke forkølet eller noget. Nu tænker jeg, at jeg tager en plade frem, fordi vi skal jo have farvelagt noget af det her. Den første, vi skal lave, det er denne her. Men den tænker jeg ikke, vi skal farvelægge med. Jeg tænker, vi tager et tag, og så giver vi tagget lidt farve. Og hvad skriver Lene? Jeg er super vild med den. Har været glad for det. Det er første gang, jeg har den. Og det er der flere, der er, kan jeg se. Lene siger også, det er første gang. Oh. Ja, jeg skal også have den til næste år, så det er simpelthen noget mere at spare sammen. Og jeg har regnet ud, Marianne julekalenderen og denne her julekalender, hvis de koster det samme,
så er det 1.500, man skal lægge til side. Så en god ting, læg 200 kroner til side hver måned, så er vi sikre på, at vi i hvert fald kan få det her. Og så ved jeg ikke, om der er nogen, der har købt andre end dem her. Det er de eneste to, jeg har. Så må vi se, om jeg bliver overbevist til noget andet til næste år også. Men jeg tror helt klart, at jeg skal have gummi-pants. Ikke er til. Nå, jeg tænker, at vi lige rykker lidt her, ligesom vi har gjort de andre gange, hvis vi nu gør sådan her. Og sådan her. Og så tager den her frem, fordi det er den, vi skal lege med. Vi skal først have gjort noget ved en tag. Og der tænker jeg i dagens anledning, skulle vi ikke det? Jo, det skal vi. Vi tager simpelthen, jeg skal lige ned i den rigtige skuffe, så tager vi simpelthen min lamineringslomme. Bare for at vise, at det kan man sagtens. Ej, vi kunne også en anden ting. Jeg prøver lige, men det kan godt være, at der er for meget lys. Så jeg pakker lige noget ud her, som jeg flere gange siger, jeg har. Og nogen tænker, jamen er du sikker på, at du har den, Sus? For vi har ikke set den. Se, jeg har jo den her. Kan vi se, om vi kan, uden at det skinner for meget igen? Jeg kigger lige med. Ej, det kan vi godt, hvis jeg drejer den en lille smule der. Så tror jeg godt, jeg kan. Skal vi lige se, hvad den siger. Jeg drejer lige lidt mere her. Så vi stadigvæk får lys, men er det ikke nødvendigvis går ned i pladen. Så synes jeg, vi skal lege med den i dag. Det er jo en Tim Holst glasplade, og det er den lille. Og jeg glemmer at bruge den, men nu bruger vi den i dag. Vi skal have lagt noget farve på denne her, tænker jeg. Den her tag, så vi kan bruge denne her ramme. Og på selve rammen, der tænker jeg, at vi skal have en tillykketekst. Fordi nu er julen ligesom sådan lidt slut. Så synes jeg ikke rigtigt, at vi skal lave julekort. Så jeg sidder lige og graver mig frem til, hvor jeg har mit tillykkestempel. Det er måske, det var lige her. Denne her, det er den, jeg har brugt de sidste par dage, som er en gummiaban, der hedder 211-00-1177. 211-00-1177. Og jeg tænker, at vi gør det lidt i frihånd, så jeg skal lige have en stempelklods. Nu tager jeg sådan en gammel en, jeg har fra Paper Mania, hedder den. Og det, der er ved den, jeg kan ikke huske, om der er andre mærker, der også har det, men det er faktisk, at den har riller på. Og det gør, at når man nu sætter sit stempel, så kan man sætte det lige efter rillerne. Sådan. Så nu ved jeg, når jeg flugter den streg her, så får jeg mit stempel til at sidde lige. Det er i hvert fald det, der var planen. Så må vi se, om det virker, når jeg så stempler. Så vil jeg godt stemple ned på den her, men jeg tænker faktisk, skulle vi ikke stemple og embosse? Så vi faktisk tager noget clear. Nej, det gør vi ikke. Vi tager noget embossing sværte. Det var det her, jeg ville. Og der er ikke helt ved, hvad farve det skal være. Skulle vi hoppe over i noget, hvad skal vi lave? Skulle vi ikke lave noget maskulint? Jeg har sådan en, jeg har sådan en her, der hedder Wow Black Puff. Den ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om den er god at bruge til det her stempel. Men det er ikke et super fint stempel, så derfor så tænker jeg godt, at vi kan bruge den her og køre lidt længere op. Og så kan jeg måske lige dreje den lidt. Der er altid lidt svært ved det her aftenlys, hvor jeg kan være henne. Men den er sådan lidt betonagtig faktisk. Det tænker jeg godt, man kan se hernede. Den tænker jeg, at vi skal have stemplet her på. Og når jeg nu gør det i fri hånd, så har jeg kun én mulighed til at gøre det rigtigt. Og det prøver vi lige, og ellers så kan jeg altid skære en ny. Jeg putter lige lidt antistatisk pulver, eller mormorpulver, om man vil. Ryster lige lidt af. Og tager lige et stykke køkkenrulle her. Det var da sjovt, som jeg lige bliver hæs. Lige i det sekund, da jeg tændte lampen, så blev jeg hæs. Er det ikke godt gået? Så tager jeg mit embossing
sværte her og putter godt ned på mit stempel. Sådan. Og så lægger jeg denne her, så den faktisk flugter på en lige streg, så kan jeg lidt bedre få ramt denne her. Nu skal jeg ikke lade mig snyde af, at at selve stemplet sidder skævt, for det gør det faktisk ikke. Stemplet sidder helt rigtigt. Jeg skal lige have et stykke papir. Sådan her. Og så håber vi på, at jeg har fået lavet et fint stempel. Det finder vi i hvert fald ud af om lidt. Et stykke papir. Og I skal nok få et nummer på denne her, hvis I gerne vil have den. Nu ser vi lige, hvordan det ser ud. Når vi løfter den her, om den bliver der. Det ser egentlig okay ud. Så hælder vi lige, og så ødelægger jeg det lige. Tror jeg. Vi prøver. Denne her skal vi lige have kigget på. Og så skal jeg lige kigge med i mit spejl her, så jeg kan se, hvor jeg er henne. Kan I se, hvad den hedder? Den hedder, jeg skal lige have den herned, WP02, og så i parentes et O. WP, ja, 02, og i parentes et O. Sådan, så kan I se den. Godt. Jeg lader lige det her være, og så tager vi lige varmepistolen, fordi det kan være, at jeg skal efterdrysse. Så nu varmer vi lige op her, og så får vi lige varmet denne her. Det tager lige lidt tid at få det her til at smelte, fordi det er sådan lidt betonagtigt. Men det skal det nok. Så kan jeg se, der sker lidt. Sådan. Så kigger jeg lige på den, om jeg synes, det er godt nok. Og hvis jeg ikke helt synes, det er godt nok, så har jeg stadigvæk muligheden, så længe det er fugtigt, at hælde lidt på her. Eller ikke fugtigt, så længe at varmen stadigvæk er her. Og nu skal jeg passe på, at jeg ikke ødelagde det. Det tror jeg næsten, at jeg gjorde. Vi tager lige en lille pensel. Og jeg tager en pensel med lidt bløde hår. Jeg skulle nok ikke have hældt mere på, kan jeg se. Jeg fjerner lige det, der sidder her rundt om ved hjælp af min pensel. Jeg slår lige lidt hårdt her, så jeg får mest muligt af. Og så skal jeg lige have børstet fri herover. Ved I, hvad jeg tror, jeg gør? Jeg tror bare, jeg gør sådan her. Jeg fjerner det ekstra, jeg har puttet på. Fordi jeg synes faktisk, det blev lidt for groft. Men man kan også sagtens se, der står tillykke. For en god ordens skyld, så varmer jeg lige på oversiden. Så jeg er helt sikker på, at det bliver smeltet, og hvis der er noget, der sad forkert, så stak det af, fordi jeg simpelthen blæser det væk. Sådan her. Så nu har vi embosset med denne her wow embossing. Og så jeg, at der var nogen, der skrev, så jeg skal nok lige kigge. Tree Scoops kalenderen. Nu skal jeg tænke mig om, at Tree Scoop, er det ikke sådan meget stemple kalender? Fordi jeg er ikke så meget stemple- og farvepige. Det mener jeg umiddelbart, der, men det kan godt være, at jeg husker forkert. Og den er på forudbestillingen i S. Hej, Tine. Sådan. Så tænker jeg, at vi skal have gjort noget ved den her tag. Nu har vi gjort noget ved den. Og når vi nu skal lave en tag, så tænker jeg, at vi skal lave det lidt maskulint. Så skal vi have noget sort, og vi skal have noget grønt, og så kunne vi måske gøre noget andet også. Her har jeg noget sort,
og noget gråt. Og så tager vi et par af de her blending tools. Og det var den sorte. Ligger lige den her til side. Og jeg skal også lige hente den grå. Når tree scoops, det var blandet. Se, der manglede en, så jeg skal lige finde en. Den er her. Blandet efter nytår, så har jeg bestilt plads på dit kursus. Det var hyggeligt, Tine. Ja, det kan jeg fortælle lidt mere om i slutningen af filmen, hvis I hænger ud. Eller holder ud, hedder det. Nu skal jeg lige have noget farve herned på den her tag, og vi starter lige med noget gråt. Og jeg bruger, Oxide i dag. Pumicestone. Og vi er hoppet på Oxide'en. Det er ligesom den her ikke giver så meget farve. Jeg tror lige, jeg tager denne her i stedet for. Så henter vi farven op på denne her måde. Jeg vil godt lige have lagt lidt farve ud over det hele på min tag. Så den lige får sådan en grå finish eller en grå base. Og så skal vi have noget sort på bagefter. Og man bestemmer jo selv, hvordan man egentlig vil gøre sådan noget her. Men jeg tænker, vi skal lidt hen i at lave sådan noget lidt groft noget, faktisk. Eller hvad det hedder, sådan lidt maskulint. Det må gerne være sådan lidt tjusket og alt muligt andet. Vi tager lige en sort, og så henter vi lidt af den sorte her. Og jeg kan se, at min sorte er meget hvid. Våd hedder det, undskyld. Og så skal jeg have lagt noget sort på. Og ikke med så meget system og alt muligt andet. Vi skal bare have lagt noget på sådan forskellige steder. Hvis jeg så synes, at sådan skal den ikke se ud, så har jeg jo den mulighed at sætte eller hælde noget vand på. Det gør vi ikke endnu. Men først så laver vi lige det her. Så tager jeg nu. Nu skal jeg lige have den til at blive der. Så tager jeg min vandspray her. Og i stedet for spray med den, så tager vi den lige op her. Og så drypper jeg nogle vandpletter på, fordi det er jo oxide, jeg har gang i. Og oxide, det oxiderer. God aften og velkommen til alle jer, der er kommet med her. Det betyder, at det flytter på farven ud til siden. Og det får det lige lov til at gøre. Imens at det gør det, så hopper jeg lige her over i en skuffe. Jeg skal bare lige flytte lidt hemmeligheder. Jeg har altid hemmeligheder her. Jeg skal lige til side. Og så skal jeg lige ned i den næste skuffe. Og have noget. Skal vi have noget sølv? Vi tager noget brushed pewter. Af de her sprays. Det finder vi lige, og jeg ryster den lige godt her. Ryste. Og det er jo dem med kugler i, skal man ryste. Nu tager jeg så det her stykke papir, jeg er gang i. Jeg åbner den igen her. Nu skal I se her. Jeg åbner bare her, ligesom jeg gjorde før. Og det her, det er så småt begyndt at oxidere. Det er ikke så meget, den gør det, så kan jeg altid putte mere på. Men nu tager vi lige lidt af det her, fordi jeg ikke vil ramme noget andet, så gør jeg det sådan her. Og så laver jeg sådan et ryst her og ser, om jeg kan. Det er lidt nemmere, når jeg ikke skal holde et stykke papir, vi slår på den i stedet for. Og laver så nogle prikker her. Vi skal have det lidt maskulint. Og det kan godt være, at vi synes, det skal være mere maskulint. Så gør vi det. Så har vi fået lagt noget sølv på her. Og det er bare sådan en, der hedder Brushed Pewter. Og den forhåbentlig op i billedet, så I kan se. Det kan I godt. Super duper. Nu tager jeg lige en vådserviet for at tørre mit underlag af. Og så tænker jeg, at vi skal have varmet på det her, jeg nu har drysset på. Så det gør vi lige. Tager lige det her væk, der ligger på min plade. Væk med det. Og så tørrer vi lige her. Sådan. Og så lægger vi tagget tilbage.
Og nu vil jeg så lige varme. Jeg skal lige finde den rigtige varmepistol. Sådan der. Den er her. Og så tørrer vi lige de der sølvprikker, jeg har lavet. I skal lige have et øjeblik til at tørre. Og der er en af dem, der er lidt stor, så den har lidt længere tid om at tørre. Man kan sagtens tørre ned på pladen her, på den her glasplade. Men det allerbedste, det er faktisk at tørre igennem kartonen. Det laver en meget hurtig tørring, når varmen ligesom kan smutte igennem. Man kan nogle gange hjælpe tørringen ved at lige give den en lille tur på bagsiden. Så kan jeg se, at det er tørt. Og det der oxidering, som jeg gerne vil have, det har den faktisk ikke gjort særlig godt. Så nu tager jeg lige lidt mere vand, og så sprayer vi lidt vand på her. Sådan. Og det, jeg nu lige har haft tørt før, det bliver ikke opløst. Altså de der sølvprikker. Nu tager jeg lige min køkkenrulle her. Og så prøver vi lige at dupe lidt. Se om jeg kan hjælpe noget af oxideringen på vej. Ikke helt. Jeg tror lige, vi tager en farve mere, fordi den plejer at være rigtig, rigtig god til at oxidere. Jeg skal bare lige finde den. Hvis vi tager den, der hedder Fried Burlap. Den kan virkelig noget med oxidering. Så den tager vi lige. Det er måske lidt mere over i en brun, selvom den ser grå ud. Vi tager den brune. Og så tager jeg lidt på den, og så putter vi også lidt på af det her. Jeg kunne godt bruge sprays og spraye på. Men nu vælger vi at tage en sådan lidt anden måde at gøre det på. Og jeg kunne også have gjort det her i starten. Jeg behøver ikke at tage det sådan og have lavet det her sølv først. Men det valgte jeg lige at gøre. Så sprayer vi lige igen, fordi jeg vil godt have noget mere oxidering. Og så begynder der at ske noget, fordi at denne her, den kan virkelig oxidere. Så tør jeg lige af hernede på mit underlag. Sådan. Og nu kan I tydeligt se, hvordan farven begynder at løbe. Den brune farve, den laver en rigtig, rigtig fin oxidering. Jeg kan lige prøve at varme lidt på den igen. Og jeg gør det lige først hernede i bordet, og så løfter jeg den igen lige om lidt. Fordi jeg vil helst ikke have, at min farve den løber. Se, nu ser den sådan her ud. Lidt pletter, og det brune er mere eller mindre gået sådan lidt væk. Det oxiderer. Det kan være lidt svært at se, men det gør det faktisk. Og så har vi de her sølvpletter på. Og så har vi jo det her helt rene. Helt rene til lykkefelt. Og det kan vi ikke have af så rent. Så vi skal have gjort noget ved det. Og det jeg egentlig gerne vil, det er, at jeg tænker, at det var den her. Vi tager den sorte, og så sværter jeg lige en hurtig gang her rundt i kanten. Sådan. Nu har den fået sådan en lidt grov kant, kan I se herovre. Det næste, jeg gør, det er, at jeg faktisk tager min fried burlap, og så tager jeg min vandpensel. Og jeg kan jo bare putte det her på pladen, når jeg nu har sådan en plade. Så vi tør lidt farve herned, og så henter vi den op med penslen. Og så tør vi det på her, i den her ligesom blonde der. Og vi skal jo huske, at oxide, det er heldækkende. Så der kommer vi ikke til at kan kigge igennem. Men vi laver lige den her kant hele vejen rundt. Og så bagefter, så
Så tager vi en ink og giver selve taggen lidt farve også. Det tænker jeg, at det kan vi godt gøre. For jeg kan jo sagtens blande oxide og ink. Sådan. Så tager jeg min ganske almindelige pumistone. Det er altid en god ting at bruge, synes jeg. Og det er jo en grå. Og jeg tager den her, jeg brugte før. Selvom jeg brugte den til oxide, så tørrer den lige af her i en serviet. Så har jeg nu oxiden af. Og så tager jeg min pumistone her. Og så putter vi simpelthen noget pumistone på, så den ikke er så ren i det, den her. Sådan. Så tænker jeg, at vi er nået dertil, at vi kan sætte den her på. Og jeg kan jo godt lide at bruge de lidt nemme løsninger, så derfor så tager vi et stykke pap. Og det her, det er bare et stykke restpap. Vi kunne godt bruge noget dobbeltklæbende tape. Men der er jeg ikke så velforsynende, som mange af jer andre er. Det må jeg gøre næste gang, jeg kommer forbi Luna. Så må jeg få købt lidt dobbeltklæbende tape. Men indtil da, så bruger vi sådan helt, hvad hedder det, det vi har i forvejen. Skål, skål. Jeg tror ikke, at det hjælper, at jeg drikker. Jeg tror, jeg bliver ved med at være tør i halsen. Så sætter vi denne her bagpå. Får lige sat den, så den sidder rigtig fint. Og så putter vi lige på den. Og så sætter vi den til lykke her i midten. Sådan. Og holder den lige lidt på plads. Og du er også glad for at bruge pap. Jeg synes simpelthen, at jeg får så meget pap, så det vil være lidt flabet, at jeg ikke brugte det, tænker jeg. Så tænker jeg, at vi lige skal finde lidt bling-bling. Selvom at det er et herrekort, eller i sådan en herretag. Jeg skal lige ned og finde en skuffe. Jeg har faktisk nogen, som er sådan nogle... de er lidt brune-agtige, de her. Dem tager vi lige nogle af. Og så sætter vi lidt på her. Jeg må hellere lige lukke, fordi jeg er ekspert til at kaste rundt med det. Så sætter vi nogle prikker af dem her. Sådan lidt forskellige steder. Og så ser vi lige, hvordan det kommer til at se ud. Og min lille hund er utilfreds. Fordi far han er kommet hjem fra løbetur, og han er ikke kommet og hente mig. Så nu brokker han sig lidt hernede bagved, hvis I kan høre det. Sådan. Så en hurtig lille, hvis man synes det, tag, hvor vi har brugt rammen, som var en del af nummer 26, eller som var nummer 26. Den er her. Den synes jeg, der er blevet meget god. Og så sådan lidt herre-maskulin udgave. Det er ikke så dårligt. Vi fjerner lige den her. Nummer 27, det er så den her flotte, flotte stol. Den kan jeg faktisk rigtig, rigtig godt lide. Det kan jeg faktisk godt med dem alle sammen. Og jeg er sådan en pige, jeg skal have en rød stol. Det bliver jeg simpelthen nødt til at have. Rød, det er min farve. Og jeg tænker, vi bruger Lumberjack. Ham har vi jo brugt før. Så på med ham. Min vandpensel. Og så er det egentlig bare at male løs. Jeg skal lige finde køkkenrullen. Lige tør af her. Sådan. Og så kan vi egentlig bare give ham farve her. Kan blande herinde i midten. Så kan vi altid se, hvor meget rød den egentlig giver til at starte med. Jeg kan godt have noget mere. Så jeg henter bare noget mere farve herude.
og så farvelægger jeg simpelthen her. Jeg kunne også vælge at skære den i flere dejstykker. Det gør jeg ikke. Jeg tager den bare i en, og så giver vi den simpelthen noget farve. Sådan her. Den får lige hele vejen rundt her. Godt være, at jeg kunne have fundet en rød farve, der var lidt mere sådan rød i det, når den kommer på her. Og man kan jo gøre det her på alle de måder, man synes, man vil farvelægge. Det er igen en smagssag, om man er til det ene eller til det andet. Og se, jeg skulle nok ikke have været helt derude på kanten, men det kom jeg. Det, man så eventuelt kan prøve, når man er kommet lidt for langt ud på kanten, det er, at man kan tage noget vand. Og jeg putter nu noget vand på her. Putter vand herude. Og så tager jeg et stykke køkkenrulle, og så søber vi vandet op her. Og på den måde, så kan jeg faktisk fjerne en god del af den farve, der er herude. Jeg skal bare passe på, at jeg ikke kommer ind i det øvrige, fordi jeg vil kun fjerne farven herude. Det er ikke helt væk, men en god del af det er væk. Skal jeg prøve at løfte den, så I kan se. Kan I se herude, at jeg fik lidt ud på trækanten måske. Og der er en lille smule tilbage. Men jeg farver bare videre her. Og så skal vi lige se det der nede. Det tænker jeg er noget træ, så der vil vi ikke have. Vi vil kun have det her til. Skal jeg lige koncentrere mig et lille øjeblik. Så lige få givet de rigtige steder her. Sådan. Og her. Får den lige igen. Og så noget farve, farvelægning her, det kan man bruge rigtig, rigtig meget tid på. Og være meget omhyggelig i sin farvning. Og det synes jeg også, at man skal. Men her, når vi laver de her live, så er det mere for at give en idé til, hvad bruger vi den til sådan lige nu. Så kan vi altid lave noget mere lækkert senere, tænker jeg. Så har vi givet lidt farve, og jeg har fået lagt lidt skygger, hvor jeg ikke vil have det, så nu begynder jeg at skygge lidt mere her. Og jeg har altså ikke nogen farveørn, så I må klare jer med det, jeg finder på her. Så kan jeg finde på at lægge det her, hvor der ligesom er det her mønster, for at fremhæve det lidt. Og der tager jeg jo selvfølgelig noget ny farve herude, så jeg får den så kraftig som muligt, den farve, jeg ligger på her. Og nu ved jeg jo ikke, om I alle sammen har været på, men har I fået nogle gode julegaver? Og er I ved at være klar til nytår? Og fået styr på de ting, I skal have styr på? Måske været ude og bytte nogle gaver? Jeg har nogle gavekort, jeg skal have brugt, men det har jeg simpelthen ikke gjort noget ved endnu. Jeg har for travlt med hemmeligheder og live og så videre. Så det bliver nok først i næste uge, tænker jeg. Sådan, så tænker jeg, at jeg har farvet den her stol, som jeg gerne ville. Nu kan vi lige tage en mere. Og den kan vi lige lave med resten her, så den bliver lidt lysere. Så jeg putter lynhurtigt farven på her. Og håber på, at jeg bliver inden for de streger, jeg gerne vil. Har været til datters fødselsdag i dag. Ej, hvor hyggeligt. Det skal jo også passes. Jeg har en nevø, der har fødselsdag i dag. Men der skal jeg ikke til fødselsdag hos. Så skal vi lige ramme kanterne her uden at ødelægge det lidt. Hej Gitte. Ingen gaver skulle byttes. Og fået handlet ind til nytår. Og men det er også en god ting. At få styr på det. Lige indtil her i dag, så troede jeg, at jeg skulle være sammen med et vennepar. Det skulle jeg så ikke alligevel, men så var der heldigvis et andet vennepar, som sagde, at så kommer du bare hjem til os. Eller kommer til at være sammen med os, hedder det.
Så det er vi selvfølgelig glade for, når den oprindelige aftale den pludselig gik i vasken. Så jeg skal ikke handle til nytår. Det klarer vi med at få det udefra. Så den del tænker jeg, der er styr på. Skal vi bare have en lille blomst eller et eller andet med til værtsparet. Super god jul og skønne gaver. Det var godt, og ingen der skal byttes. Det er altid, synes jeg, det er store. Sådan, kommer vi ud i det her med, at tingene skal byttes, eller er vi så heldige, at vi kun har fået en af hver, eller kun har fået noget, som vi kan bruge. Jeg har faktisk en gave, der skal byttes. Det er sådan, jeg samler på sådan nogle tallerkener, der hedder Le Creuset, og de er selvfølgelig røde. Og så har jeg en størrelse kagetallerkener, og det er åbenbart en størrelse, man ikke kan få mere. Så nu har jeg fået i nummer større. Og den er jeg ikke sikker på, at jeg vil beholde. Så den skal jeg ind og bytte. Så køber jeg nogle middagstallerkener i stedet for, tror jeg. Og nu tegner jeg bare lige de her mønster op her. Så godt jeg nu kan. Så vi lige får styr på den. Skal vi have alle farverne med her. Sådan. Så man bestemmer jo selv, hvor meget farve man vil have. Og nu er jeg så lidt i tvivl, om jeg vil bruge denne her farve. Men det kan vi jo lige lave en lille farveprøve af. Så vi tager lige et stykke papir. Og den tror jeg måske bliver lidt for øv til mig. Så jeg går lige over og henter min vintage foto. Den synes jeg jo altid er et godt valg. Så vi skal have noget vintage foto til at lave vores træværk. eller det er i hvert fald det, jeg bestemmer, det er. Så jeg giver sådan en pæn kant her hele vejen rundt. Og der er lidt meget vand i, så den bliver ikke så kraftig, som jeg gerne vil have den. Men så må jeg jo eventuelt give den en gang mere. Så skal vi også lige have givet her. Og ellers så må jeg finde en endnu mørkere. Men nu tog vi den lyse af stolene først her. Så tænker jeg måske, at farven er meget god. Sådan her. Og så skal jeg lige have kigget, om jeg har gået glip af en kommentar. Eller to måske. Eller om I er meget stille i dag. Og bare med på en lytter. Sådan. Jeg tænker egentlig, at det her det er okay. Får lige lidt mere farve her. Sådan. Vi tager lige der. Jeg skal lige finde den. Bytte et sæt årsnisser. Og som du har i forvejen, så det er ikke sættet fra i år, tænker jeg. Jeg har faktisk været ude at bytte nogle julegaver. Eller ikke en julegave, var det faktisk ikke. Det var fødselsdagsgaver sammen med min veninde her i sidste uge. Og der så jeg de der Klareborg årsnisser. Og dem har jeg jo ikke nogen af. Og så tænkte jeg, måske var det en god ting at ønske sig, fordi hvad skal man efterhånden ønske sig, når de ikke er så vilde med at give mig de her kreative ting. Så det overvejede jeg faktisk, om jeg skulle, men jeg har ikke set dem fra i år. Når det er dem fra i år, du har fået to sæt så. Når du siger, du havde dem i forvejen. Det kan man jo godt være heldig, fordi de var nemlig udsolgt. Bare med på en lytter. Jamen, så håber jeg, I kan høre, hvad jeg siger med min sådan lidt rusten stemme, jeg har fået her, lige i det, jeg går live. Så er vi ved at have givet noget fin farve på den her også. Og nu går jeg herover, hvor jeg havde det røde trukket ud. Og får selvfølgelig en lidt mørkere brun. Men jeg tænker egentlig, at det gør ikke noget. Skal lige have godt med farve på her. Og lige ramme alle de hvide kanter. Sådan.
Og vi giver lige lidt mere heroppe i kanten. Der er nogle steder, den er blevet lidt lys. Den her, den skiller jo faktisk så godt op i kanten, så hvis man for eksempel gerne ville have, at det skulle være en guldkant, det her, så kunne man jo skære den i guld. Men jeg tænker bare, at vi tager den sådan helt simpel og farver, så kan vi altid eksperimentere med at klippe den fra hinanden en anden dag. Jeg hopper lige tilbage på denne her og giver den lige lidt mere. Og der kan man jo putte glossy accent på, for eksempel, for at give den sådan et poleret look, den her stol, hvis man gerne vil det. Det kan man sagtens. Sådan, tænker jeg, jeg har været hele vejen rundt, og så har vi lavet en fin stol. Og jeg fik smidt mit køkkenrulle væk. Smidt det væk, så må jeg tage en ny. Sådan er det. Tager lige og river et par stykker af, så jeg har her. Og jeg tager lige min farve ud til siden med den. Og så tørrer jeg lige hernede, så jeg ikke får ravet ind i det her. Det derovre, det er fint nok. Det er bare sådan, så vi lige har taget det her. Så skal vi lave et eller andet ud af det her, og jeg tænker, vi skal lave et kort. Bare et enkelt kort med denne her stol på. Og der tænker jeg, at vi tager et stykke base. Og så tager vi et kort. Og det her, det er et kort, der åbner opad. Og så på denne her, der tager jeg simpelthen min røde børste. Og så starter jeg lige med at tage noget lumberjack her. Ikke så meget, bare en lille smule. Og så giver vi lige sådan en rundt i kanten her. Og nu brugte jeg den her børste. Normalt så vil jeg bruge min blending tool til det. Men nogle gange skal vi bare gøre noget andet. Så det blev sådan her den her gang. Så skal vi have fundet ud af, at der skal være noget baggrundsfarve på den her tag. Og jeg tænker, at vi er over i noget antik linen. Det er sådan en god farve at have som baggrund. Og jeg har en her. Det er sådan en blanding mellem en grå og en gul og sådan en brun ting. Oh. Ja. Så brokkede hunden så lige, fordi jeg smed noget. Nu tager jeg noget antik linen og har lidt brunt i den her børste i forvejen, så det kan være, at jeg får sådan en tonuance ting her, men det gør ikke noget for mig. Og så laver vi simpelthen sådan et en centrumsting her. Og jeg tror faktisk, at jeg hellere vil over og have min blending tool. Det går lidt bedre, når jeg bruger den. Det er jeg nok lidt bedre til at bruge de her, tror jeg. Men det skader ikke at lære noget nyt. Så godt rundt med noget farve her. Sådan. Og så tænker jeg, når jeg har den der, så vil jeg lige finde en af mine stencil her. Og jeg tænker, at vi skal finde en, som laver noget sådan lidt fint. Ja, det skal jeg ikke. Vi tager lige en, som ikke laver noget, der sådan er helt kraftig. Det kunne godt være de der cirkler. Det er den, der hedder 26. Den tænker jeg lige, vi napper. Og så skal vi have lavet noget cirkelværk her. Og der kan man jo bruge præcis, hvad man gerne vil. Men jeg tænker, at jeg hopper over og bruger en pumice stone. Fordi den giver jo noget, og ikke en hel masse. Så vi tager lige min pumice stone her. Og er jeg nu ved at rode rundt i det? Nej, det er ikke. Den er fin. Eller jo, det er jeg.
den her hører til her. Det er den her, vi skal bruge. Sådan. Så tager vi simpelthen lige noget pumicestone her. Og så giver vi den herinde. Og jeg farver den ikke helt ud til kanten. Jeg giver den kun lige sådan en lettere cirkel. Sådan der. Så tænker jeg, at vi tager denne her. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan ramme den nulund i midten. Den er der. Så giver vi lige den næste en tur herinde også. Bare sådan en let tur. Sådan. Så har vi lavet sådan en fin cirkelting. Og det fik jeg lige lyst til at afprøve. Så det var det, vi gjorde. Den er måske lidt skæv, fordi den er trukket over til den ene side, men det gør egentlig ikke noget. Og vi kan også bare vælge, at kortet ikke nødvendigvis skal være denne her vej. Vi kan jo godt vende kortet og sige, at det skal være denne her vej. Sådan. Jeg kan lige have denne her måske. Det tror jeg måske, jeg gør. For det her kort kan jo også sagtens åbnes denne her vej. Så. Her. Og en stol på. Det tænker jeg, at vi gør. Så jeg tager lige min stol og limer fast. Og der skal jeg lige sikre mig, at den her kant også får lidt lim på. Sådan. Så delene ikke skilles ad. Og så sætter vi simpelthen en stol på her. Og så kunne man jo, hvis man ville, så kunne man jo gøre det til et julekort og sætte en nisse eller et rensdyr eller noget på. Det tænker jeg ikke, vi skal, så jeg skal lige blive enig med mig selv om, hvad vil jeg her. Fordi i princippet, så kunne vi jo bare stemple en tillykketekst på kortet. Det tror jeg næsten bare, jeg vil. Så jeg tager min sorte oxide, fordi det er den, vi har. Og oxide er altid fint at stemple med. Og så bruger jeg det her stempel. Og ja, det er rigtigt. Jeg har ikke rengjort det, siden jeg har brugt embossing på. Men det gør ikke noget. Det tager stemplet ikke skade af. Og så bruger jeg stregerne til at få sat den så lige som muligt. Og vi stempler lige. Sådan. Så har vi lavet et meget simpelt kort her, med plads til, at der kan stå et navn på, eller man senere måske kunne sætte den her fine frø på, hvis man ville det. Men da jeg den 27. ikke havde den her frø, så kan vi i hvert fald ikke sætte den på, hvis vi skal holde lidt fast i det, vi har gjort, eller jeg har gjort hele vejen. Så skal jeg lige finde noget andet, vi måske kan sætte på. Det har jeg ikke lige tænkt over, hvad det skal være. Har der været noget i de tidligere pakker, vi lige kan bruge? Jeg kigger lige lynhurtigt. Det skal også være noget, jeg har lavet. Og farvelagt. Et tv. En stol mere. Et lille tog. En ugle. Kunne vi prøve at se, om vi kunne lave noget med den? Jeg tager lige, jeg har en ugle her med farve på, og så har vi en bog og en fjer, der er farvelagt. Vi prøver lige at se, om vi på en eller anden måde kan putte det på her, ellers så får kortet bare lov til at være, som det er. Men der kunne jo godt sidde sådan en lille... Hvad hedder de ugle her på, at den har landet hernede på stolen? Eller er ved at lande på stolen? Det kunne man jo godt. Man kan også bare lade den være helt simpel her uden noget. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om, er ved. Bare for sjov. Ikke fordi jeg synes ikke, det er jul, så kunne vi jo lige tage, at man kunne også have sådan en dansende nisse sat på en eller anden måde. Hvad har jeg ellers? Ikke noget, jeg tænker, der skal bruges. Der er nogle andre lige i nærheden.
som er klar til at bruge. Jeg ved ikke, om jeg synes, det her det er synd. Hvad siger I? Skal vi have en ugle på? Og vores lille bog, der ligger her på stolen. Og fjeren, den kan være faldet hernede på gulvet. Skulle vi lege sådan lidt med det her? I kan også have ulen, den kan også flyve herover i cirklen. Så den er ved at lette. Jeg tror egentlig godt, jeg vil have den her lille notesbog til at lægge på stolen. Det tænker jeg okay. Og fjeren må også godt være røget på gulvet. Det synes jeg egentlig er sådan en sød lille ting. Og der kom lige et ja. Så skal vores ugle sidde på stolen, eller skal den flyve, eller skal den slet ikke være med? Så lægger fjeren her. Hvis den skal være der, skal den nok næsten være der, tænker jeg. Og jeg tænker nemlig heller ikke, den behøver at være med. Sådan. Og så tager vi lige og pakker den her væk igen. Og lægger ud til siden. Og så har vi en ekstra stol til noget senere. Og jeg kan jo putte noget blingeling på, hvis vi synes, den skal have det. Og der kom lige et forslag om, at den skal flyve. Men jeg har lidt i tvivl, om den skal være med. Nu skal jeg lige se, hvor jeg kastede den hen. Den kastede jeg her. Godt prøve en gang til. Jeg kigger lige hos jer, fordi nogle gange så er det nemmere at se det på jeres billede end på mit eget. Hvordan jeg synes, det er. Og vi sætter den på. Den får lov til at flyve væk her. Besluttet. Så får vi også brugt den. Jeg synes, den måske er lidt svær at få brugt den her ugle. Jeg kan godt lide pennen og bogen, men uglen har jeg måske lidt sværere ved at tænke ind i mine motiver. Og igen, så kan jeg vælge at sætte lidt bling på, hvis vi skal have lidt balance i det. Så skal jeg finde noget sort her. Og så kan vi sætte et par sorte. Et par sorte, som altid hedder 3, hvis man skal gå efter de kloge, så skal vi altid have et ulige antal. Og det sætter jeg så faktisk heroppe. Er der nogen af jer, der kigger med, der har været så heldig at vinde i nogle af konkurrencerne? Ugle til studenterkort, ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det kunne man jo nok godt. Jeg synes i hvert fald, jeg så et navn, som jeg synes, jeg kan huske, at der vist nok var på en vinderkategori. Jeg skal lige have lettet det der ekstra lim væk. Sådan. Sådan. Så tænker jeg, at det er et ups der. Et godt bud på et kort med stolen. Har ikke vundet. Så heldig er du aldrig, Astrid. Ja, men på et eller andet tidspunkt, så er jeg sikker på, at så skal det nok lykkes. Det er altid godt at være optimist. Så er vi nået til 27, som er denne her lille frø og en krone. Og det, jeg ved, jeg har glemt, det er, at kronen jo skal have en farve, men vi skal i hvert fald lave en grøn frø. Og der har jeg taget en ny farve for mig. Rustic Wilderness. Den tænkte jeg måske, vi skal bruge, og så har jeg taget min almindelige Moved Lawn. Og faktisk også en peel paint. Men hvis vi nu lige tager de her to, og så ser, hvordan de her to går i spænd. Og så skal vi egentlig bare farvelægge vores lille frø.
Og nu kan vi starte med den lysegrønne her. Og jeg skal lige passe på hans øjne, tænker jeg. Og jeg skal også lige passe på, når jeg starter med farven, fordi nu fik jeg lagt lidt meget farve lige her. Og lige rundt om øjnene, det kan være lidt svært. Jeg prøver lige så forsigtigt her. Sådan. Og i den anden side. Sådan. Og så lidt krop her. Og nu bliver jeg lige over i den her kategori, hvor jeg putter lidt, eller hvor jeg starter over i den her side, så han bliver lidt mørkere herover måske. Vi kan lave den i to farver. Vi kan tage den anden grønne til den anden frø, tænker jeg. Og så kan vi skygge farvelægge, når vi har givet den lidt alle vegne. Sådan her. Og så det der, han har i hovedet, det ved jeg ikke helt, om jeg kan gøre noget ved, men jeg kan lige prøve at tage en våd serviet og se, om jeg kan få taget lidt af farven af herover. Det virker ikke helt. Han må bare have den der mørke plet herover i hovedet. Så lader vi lige ham tørre lidt, så tager vi lige den næste her. Lige have lidt mere vand i spil her, sådan, så den ikke bliver for meget farvet til at starte med. Nu blev den næsten for flaske gennemsigtig-agtig her. Vi giver den lige lidt over det hele. Og lidt heroppe rundt om øjnene. Skal jeg lige være lidt forsigtig her. Sådan. Sådan. Så prøver vi at putte lidt mere farve på her. Det bliver så lys i det. Forben må gerne være en smule mørkere, fordi de ligesom, ja, det ved jeg ikke, det var måske bagbenene, der skulle være en lille smule mørkere. Og lidt mere farve i hovedet her. Den bliver da fin, den her frø. Sådan. Nu skal jeg lidt mere op i hovedet. Så vi kan give ham lidt mere farve heroppe, uden at det bliver for voldsomt. Og rundt om øjnene her. Så rykker vi lige ham lidt væk her, og så tager vi den her igen. Og så kan jeg jo bruge den her mørke farve, jeg nu har her, til ligesom at markere nogle af de her samlinger, eller hvad man skal sige, der er. Sådan. Hvordan synes I, det har været med de her live? Har de været, som I gerne vil have dem, eller er der noget, som vi skal være opmærksom på, hvis vi gør det igen? Jeg har jo gjort det her før, ikke på den her, men med Mariannes julekalender. Så må I rigtig gerne lige skrive, hvis I har en idé om, hvad det er, vi kan gøre anderledes, eller noget, I godt kunne tænke jer, at vi tog med i overvejelserne, hvis vi skulle gøre det samme igen til næste år. Det kommer også lidt an på, hvor mange kalendere jeg kaster mig ud i. Om jeg kan lave live på alt. Så kan det være, at jeg skal have lidt hjælp af designteamet.
eller det hedder det jo ikke her, kreateamet hedder det. Så er det sådan, at han har jo de her øjne, og jeg tænker bare, at jeg tager en sort liner. Og så laver jeg simpelthen en pupil herinde. Og det er der ikke i forvejen, men det vælger jeg simpelthen, at det skal der være i de her øjne. Så får han lidt mere liv. Og se, den her blev så våd, at jeg faktisk har fået kartonet til at skille lidt ad. Vi tørrer lige en hurtig gang. Og så skal jeg lige have en lille reparationsting herned. Sådan. Så har vi lavet to frøer, og kronen, den kan man jo lave ved at bare farve den gul. Men jeg tænkte, nu har vi leget med embossing, om vi egentlig ikke skulle gøre det igen. Så jeg fjerner lige de her ting. Tager lige denne her i spil. Og så tager vi lige kronerne. Og så tager vi min embossing, og så går jeg ned, og så finder jeg noget guld. Noget guld embossing. Og jeg har sådan en her, der hedder Ultra Fine. Jeg skal lige have den på skærmen, før jeg kan se, hvad den hedder, fordi jeg kan ikke læse det på afstanden. Det er heller ikke sikkert, at jeg kan læse det der. Super Fine WC01SF-0. Sådan. Den tænker jeg, at vi skal bruge på de her kroner. Og der vil jeg simpelthen gøre det, at jeg tager denne her omvendte pensel. Og så tager jeg min embossingplade. Og så tager jeg lige og kører de her kroner godt ned. Og det gør jeg med begge to, og jeg bruger bare min finger. Det er næsten det nemmeste, tænker jeg. Sådan. Og lukker her. Så tager vi denne her. Og nu gør jeg det lidt atypisk, fordi nu skal vi lige have fat i den. Nu dypper jeg den simpelthen ned i her. Sådan. Og skal lige have den til at give slip. Sådan. Og der hvor jeg holder fast, der er nu ikke noget pulver på. Men det er jeg ikke så bekymret for. Fordi det kan man nemlig fikse. Nu tager vi lige vores embossing pistol. Den er her. Og så smelter vi lige det, der er på her. Den skal lige varme op. Så begynder der at ske noget. Nu slipper jeg den lige, og jeg skal lade være med at røre den, fordi så brænder jeg mine naller. Nu tager vi lige den anden her. Jeg skal lige have den ud over papirkanten, så kan jeg bedre få fat i den. Sådan. Og tager lige fast der, hvor der ikke er noget. Jeg skal lige ramme igen her. Det kan jeg ikke. Jeg må lige bruge to hænder. Sådan. Nu fik jeg lige fat ved siden af. Så nu dypper jeg den lige igen. Og så smelter vi lige den. Sådan. Det jeg så kan nu. Tag den lige forsigtigt af. Og skal helst ikke have den til at vende på hovedet. Det er, at nu tager jeg et andet sted på den her, som ikke er varm mere. Jeg skal bare lige kunne få den op af pladen her. Så nu tager jeg den over på modsat side af, hvor jeg havde det før. Og så giver jeg den en lille bitte smule varme på forsiden. Og dypper den ned i mit pulver. Og så tørrer vi igen, ganske almindeligt på bagsiden. Hov. Dypper lige igen herover, hvor at
den ikke helt var fyldt op. Sådan der. Jeg skal også lige have lidt i spidserne, tænker jeg. Sådan. Og nu vil den ikke slippe. Sådan der. Vi tager lige den anden her. Og sætter lige fast et andet sted. Varmer lige igen. Og døber. Og tørrer. Og døber igen. Og tørrer. Eller smelter, hedder det. Så skifter jeg lige igen. Ups. Nu er der sådan nogle små hakker nede på den her. Og det skal der ikke være. Og der tager jeg simpelthen en lille nål. Og så prøver jeg at finde et sted, hvor jeg kan holde lige så forsigtigt. Jeg skal lige se, om jeg kan få fat i den først. Fordi når jeg begynder med den her, så flytter det. Og så får jeg lige det der hul til at lukke sig, hvis jeg kan. Gik ikke så godt på den der. Vi prøver lige at se, om den her er mere ved samarbejde. Holder lige. Der. Går ikke så godt. Nålen smutter for mig. Og så bliver det for varmt for mine fingre. Sådan. Den her får jeg lukket nu. Og den der ser også fin ud. Jeg skal nok prøve at løfte dem op. Det var måske lidt svært at se, det jeg gjorde, men jeg får simpelthen lukket det hul, der var med embossing. Og nu sidder der embossing på denne her, og det skal jeg selvfølgelig have af, men jeg skal lige vente med at gøre det, indtil at det ikke er så varmt. Og så kan jeg simpelthen nuller det her af. Og ellers så kan man varme den op, og så tør den af med et stykke køkkenrulle, fordi så smelter igennem det embossing, man er på. Så nu har jeg lavet to rigtig, rigtig flotte guldkroner. Jeg skal lige have dem til at slippe mit papir her. Den var der. Og den anden. Sådan. Og så skal I få lov til at se dem her. Kan I se, hvor fine de er blevet. Løfte dem endnu højere op her. Så kan man rigtig se, hvor flotte guldagtige de er blevet. Og nu kan jeg også lave en tag med en enkelt frø på. Og det synes jeg bare, vi gør. Så jeg tager lige. Det bliver så sådan et, hvad hedder det? Almindeligt tag her. Og den her frø, den er jo grøn. Og den sidder i noget grønt og noget blåt, så nu tager vi lige en grøn. Og det skal ikke være peel paint. Vi tager den nye der, som jeg fik gjort et eller andet sted. Den er her. Den her Rustic Wilderness, den er ikke ny. Den er bare ny for mig. Og så sætter vi lige noget grønt her på den her tag. Sådan lidt på tværs. Sådan. Så skal jeg have noget blåt. Og jeg tager noget. Skal vi lige se om det her. Nej, det bliver for vildt. Det bliver for vildt. Vi tager de her to, tror jeg. Broken China og Tumble Glass. Det bliver simpelthen de to, som jeg løber med. Så først så tager jeg den lyse af dem. Det er Tumble Glass. Og Tumble Glass, den skal vi have op i toppen. Den skal vi have herop. Det er simpelthen vores luft. Og det er jo ikke super blot, man kan se det på sådan en tag her, men det synes jeg egentlig ikke gør noget. Så skal jeg lige have overgangen hernede fyldt pænt ud. Og lidt herop i toppen. Sådan. Og så vælger jeg en mørkere blå, som er Broken China. Den bruger vi hernede i bunden, fordi jeg tænker lidt, at der er et vandhul her.
Så derfor så skal vi lige have noget lidt mere sådan vandagtigt hernede. Sådan her, og vi skal også lige sørge for, at vi får det op til kanten. Så tager jeg lige igen den grønne, som var Rusty Wilderness, og lægger lige igen en grøn kant på. Det gør lige, at vi får fremhævet den grønne lidt mere her. Sådan. Og så kan jeg jo, ligesom jeg har gjort tidligere, lige have lidt af det grønne ud her. Jeg tror faktisk, jeg havde en til mørkegrøn, men pyt med det. Nu brugte vi den til lysegrøn. Så tager jeg lige hernede. Jeg kunne ikke huske, om det var den farve, jeg havde. Og så laver vi lige det her, som jeg også har gjort på nogle af de andre, hvor vi laver sådan nogle lidt græsstrå-lignende ting her. Se, det skal nok være den her vej. Der må godt lige være lidt plante sådan herovre. Og det kan da egentlig godt være sådan lidt hele vejen. Jeg skal lige sørge for, at jeg får ny farve på, hver gang jeg gør det, så får jeg den bedste. Sådan. Så har vi lavet sådan et lille søhul her, eller vandhul. Og så kan vi simpelthen sætte vores kysfrøen på. Og der tænker jeg måske, at vi skal ned i den lyse. Ja, vi tager den lyse. Og så sætter vi simpelthen kysfrøen på. Og så kan vi lige finde ud af, om den skal have kronen på hovedet, eller kronen skal være rød i vandet. Han sidder lige her. Jeg må godt sidde lidt sådan skævt herover. Sådan. Så skal vi finde ud af, om han skal have kronen på hovedet. Sådan der. Eller om den skal være tabt hernede i vandet. Han skal have den på hovedet. Det kunne ellers være lidt sjovt, at den var i vandet, men han skal have den på hovedet. Det er hermed besluttet. Og den skal lige en lille smule ned bag frøens hoved, for at sidde rigtigt. Sådan. Og så skal vi have stemplet vores tillykke. Tabt i vandet, det så jeg ikke, Gitte, beklager. Jeg gav ham den på hovedet. Stempler lige, og jeg skal lige se, hvilken vej der står tillykke. Det gør der der. Og så stempler vi skråt herover tillykke. Sådan. Jeg var lidt for hurtig. Jeg skal hele tiden huske det der med, at der er, hvad hedder det, forsinkelse på. Sådan. Men prøv lige at se her. Han er da sød. Og jeg opdager, hvor god jeg er til at lave naturbaggrunden. Han er fin. Fin. Så skal vi have dagens dej, og den skal vi lige have skåret først. Det var jo denne her plante med noget rod på. Så jeg skal lige have den igennem min skæremaskine. Så det skal vi lige have bygget plads til her. Sådan, og et stykke karton. Det var slet ikke det her, vi skal have det rigtige. Vi skal have det rigtige. Det er nemlig meget kraftigere. Sådan her. Og jeg skærer lige et par stykker. Tænker jeg. Skal lige se, om jeg kan få plads til det hele her. Jeg griser, og jeg fylder. Ja, det er en sød lille frø. Det var egentlig ikke en, jeg tænkte, jeg manglede. Men nu, da jeg har fået den, så kan jeg faktisk godt se, at det har jeg. Jeg har helt sikkert manglet den. Sådan. Og vi tager lige en mere her. Og laver lige en til. Den skal lige vendes om, så får vi mest ud af kartonet. Og så skærer vi lige en mere.
Sådan her. Upsi. Så har vi to stykker planter her, vi lige kan give noget farve. Og jeg tænker, at den selvfølgelig skal være grøn oppe i toppen. Så det gør vi lige først. Vi laver noget grønt her. Jeg kan tage en lidt kombi af begge dele, hvis det ikke var det samme. Jeg tror, det er den samme farve. Vi prøver lige at lave to forskellige, så kan vi altid finde ud af, hvad for en vi gerne vil bruge. Og I kan jo godt se her, der er ikke noget system i min farvelægning. Det er simpelthen bare at kaste farven på, hvor jeg nu synes, den skal være. Og så tager vi lige en moved lawn, slået græsplæne, og lægger lidt af den, så laver vi lige en mere. Så kan vi altid lige finde ud af, hvad for en vi vil bruge. Så den farve lægger vi lige her. Skal lige have den rent ud over det hele her. Ikke noget sådan stor kunst. Bare kastet noget farve på. Der er lige en lille smule her af den anden farve, så det bliver lidt mørkere. Sådan. Så skal vi have nogle rødder, og der tænker jeg, at vi kan bruge den her oxide. Og hvis oxiden nu skulle være tørret ind, så gør det jo ikke noget, fordi nu kommer jeg jo med noget vand. Og på den måde aktiverer jeg jo simpelthen farven igen. Så den giver vi lige lidt hernede i låget. Sådan, og det gør vi også på den næste. Sådan her. Sådan. Og så skal vi have farvet de der rødder. Og jeg tænker, at de skal være pumicestone, så jeg skal lige grave mig ned til min pumicestone. Den er her. Og der tager jeg simpelthen bare farven her. Jeg kunne godt farvelægge den, men nu tager vi simpelthen sådan en døber. Og så tager jeg lige min rødserviet. Og jeg skal lige tænke mig om. Bum, bum, bum. Jeg tager lige og fjerner alt det, vi har her. Jeg kunne godt have hældt vand på det, og så taget det op på en tak, men nu gør vi lige rent bord her. Og så har jeg min pumicestone her, og den putter jeg nu sådan her på rødderne. Bare med at trykke farven af hernede. Ikke den store farvelægning i det. Så skal vi have sat det her på et kort, og jeg har ikke flere sådan hvide kort, så jeg tænker, vi bliver i den her grå verden. Og derfor så skal vi lige finde vores blå igen. Vi tager tumbleglas, ligesom vi gjorde før. Og så tager jeg og henter tumbleglas på. Det var den, der var den lyse. Så den skal vi have lidt herop. Og fylder lige lidt på tagget sådan alle vegne her. Sådan. Så vil jeg gerne have lavet noget jord hernede. Så derfor så skal jeg nu finde en brun farve, og der bruger jeg min vintage foto. Og så lægger vi noget brun pernede i bunden. Så vi simpelthen får skabt noget jord. Og nu vil jeg gerne have, at det her, det måske bliver lidt mere sådan markant. Så nu tager jeg simpelthen et stykke,
Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Et stykke washi tape. Det skal bare lige ned i den rigtige skuffe. Og finder lige et stykke washi tape. Og hvad man har for noget, det er jo helt lige meget. Jeg skal bare finde et hernede, der er lidt bredt. Sådan. Så sætter jeg lige et stykke her. Og sætter det lige over. Sådan. Og så tager jeg igen den her. Og så kører jeg lige lidt ekstra lige der, hvor jeg har washi-tapet. Ups. Og så flyttede den så, det skulle den ikke. Men det er fint. Det jeg nu har fået gjort, det er, at jeg har fået lavet en sådan lidt mere markant linje her. Kan I se det? Og så lidt løser opover. Og der kan vi lige give lidt mere sådan af den brune her, fordi der må gerne være noget sådan lidt opover. Og så vil jeg egentlig gerne have, at denne her grønne ting, den ligesom er her. Så det ser ud som om, at den er lidt længere nede i det her underlag. Eller i hvert fald noget, der ligner. Det leger vi i hvert fald, den er. Lidt ligesom hvis vi kigger under vandoverfladen. Kan I følge mig lidt i det? Er det egentlig det, som jeg tænker, at vi gør her? Sådan. Og det jeg så kan gøre nu, det er, at jeg kan lige tage den her brune igen. Og så kører jeg den lidt herop. Ind over den øverste del, så den får lidt mere farve på, end den havde før. Og lukke, lukke. Lukke, lukke. Sådan. Jeg er lige ved at prøve at rykke sådan ned til bordpladen her. Jeg skal lige have tørret farven ud af denne her. Og af denne her. Så jeg lige får lidt af det væk. Så tænker jeg nu, at denne her tag, den skal selvfølgelig også have vores tillykketekst på. Og den bliver også bare sort. Hvis jeg kan finde den sorte. Nu flyttede jeg nemlig lige på noget af det. Se, den løb lige her ind på min hylde. Så vi stempler lige igen med tillykke her. Og så får vi tillykke ned på taggen. Og den tænker jeg godt, vi kan have stående lige der. Håber jeg. Ellers så kommer den lidt ud for papiret. Det går nok. Der. Sådan, det var fint. Så tænker jeg, at det egentlig var okay med den. Vi rykker lige lidt her. Nu skal jeg lige ned i min bordplade igen, så vi kan se, hvad det er, jeg har. Og så skulle jeg også lige vise jer noget, nemlig. Sådan. Vi tager lige den der væk. Og denne her. Og så tager vi lige pladen væk. Og så bliver det hele lidt nemmere, når vi kan se. Så tager vi den bagfra. 29. Sådan her. Og en tag med den her fine knold og plante på. Og jeg kunne igen godt putte lidt blink på og alt muligt andet. Det behøver vi ikke altid at gøre. Så det er nummer 29. Nummer 28. Det var vores lille frø med en krone. Finder vi lige her. Hvor vi lavede den her lille frø, der sidder ved et vandhul. Og kigger. Lige herned, så bliver den lidt pænere. Nej, I kunne godt se det der, hvor den var, kan jeg se. Og den her rigtig fine guldkrone har vi fået embosset, som han har på hovedet. Nummer 27. Det var den fine kongestol, eller stol til kysfrøen. Men det vidste vi jo ikke den 27. at vi ville åbne den 28. Så jeg skal lige rykke her, så man kan se den 28. Og der benyttede vi lige en af de andre, som jeg nu ikke kan huske nummeret på, men det gør ikke så meget med ulen og bogen og fjeren. Og nummer 26, det var den her ramme. Der fik vi lavet det her lidt sådan maskuline tag. Den skal lige rundes lidt.
tilbage. Sådan. Det var det, der var for i dag. I forhold til det her. Jeg lovede jer lige noget, så det skal I nok få lov til. Og så kommer jeg igen på lørdag. Må det være? Yes, på lørdag. Og åbner de sidste to pakker kl. 12. Og så får vi lige styr på det, og så tænker jeg, så har vi alle sammen ting, vi skal i forhold til nytår. Men jeg kan lige nævne, at hvis man ikke har set det, så er der faktisk dukket et kursus op på Luna Hobbies kursus side, som er en weekend ting. Og det man kan i hele den weekend, det er, at man kan lave et album fra start til slut, eller næsten. Det man kommer til at lave, det er, at man kommer til at lave det her. Det her, det er et album, og nu kan jeg jo selvfølgelig ikke lige huske, hvad målene var, så vi måler lige hurtigt. Og I skal huske, at jeg arbejder i tommer. Så den er 10,5 gange 8,5. Ej, hvor dejligt der net. Det glæder jeg mig til. Og så er den 3 tommer i bredden. Og det her, det er ligesom min sådan, prøve. Jeg har fået lagt den i noget vådt, så den er sprækket her, så det skal I ikke tage af, hvis man lige fangede, at det ikke var så pænt herovre. Men man kommer til at lave hele den her pakke, og jeg tænker ikke, at jeg vil gennemgå den fra start til slut. Men det er simpelthen en bog, der består af noget åbne mekanisme her, altså nogle sider herovre. Så er der 3 blader sider. Sådan her. Det var de 3. Og så er der igen noget åben del herovre. Og man kommer til at lave det, I kan se her, altså sort i sort. Så vil man på kurset få mulighed for at gå ned og købe mønsterkarton, hvis man ikke selv har medbragt det. Men det kunne være, at man skal ned og finde ud af, hvad man gerne vil. Man får også mulighed for at gå ned og købe magneter, eller bånd, eller hvad man gerne vil bruge til at lukke med, fordi det har jeg ikke bestemt for jer, hvad det er. Hvad der er i de her sider, det kommer vi nærmere ind på kurset, men man får materialer til den sorte del her af kurset. Og det bliver lavet sådan, at vi starter om lørdag kl. 10, så man kan jo komme lidt før og nå at shoppe inden. Og så kører vi helt til kl. 21, og så møder vi op igen søndag kl. 10 til 15. Og I skal ikke regne med, at I bliver 100% færdig med jeres album, for det tager tid. Men til gengæld, så hjælper jeg jer i gang med dekorationstingen. Og når vi det ikke på den tid, der er til rådighed, så kommer vi til at mødes en ekstra gang, men det kan vi altid snakke om, jer der kommer på kursus. Dem, der har mødt mig rundt omkring, har set det her album, og det er samme størrelse. Det er fra min og kærestens fødselsdag. Jeg skal lige tjekke her, at der ikke er noget, der er vådt, som smitter af på det. Det er der ikke, tror jeg. Jeg kan lige gøre... Nej, det går nok. Vi ligger det lige. Så kan jeg lidt bedre styre det. Men det er simpelthen det samme album, som I så før, hvor her der er puttet mønsterark på. I kan se, at det ikke er helt færdigt, fordi jeg har sådan nogle lapper på, der skal informere mig om noget. Hov, der er faktisk noget, jeg glemt at vise. Det kan jeg lige vise på den anden. Men sådan her kan det komme til at se ud, hvis man nu gjorde det ligesom mig. Så er det her, man får ud af det. Og den sidste del. Og så tager jeg lige albummet frem igen. Og så skal jeg lige vise en ting, jeg ikke viste jer. Fordi der er faktisk en ekstra ting. De 3 sider, de har sådan en tag i her. Og det er der selvfølgelig også materiale til. Og det er kun på de her 3 bladersider, vi har, hvor taggen er. Så hvis man kunne tænke sig at komme med på det kursus, så skal man nok være lidt hurtig, fordi der er kun plads til 12 deltagere. Kommer man for sent, så må man blive skrevet på venteliste, og så må vi se, om vi på et eller andet tidspunkt kan finde ud af at lave det igen. Men jeg har andre kurser, der også kommer, og der kommer også et mere på et album. Jeg har indtil videre planlagt kurser hos Carsten for det første halve år hedder det, af i år. Så der vil komme flere. Vi skal bare lige være klar med alle de praktiske ting, før de kommer på. Men jeg tænker, at det her, det var nok for mig.
Og så vil jeg smutte ned og få noget at spise, og senere vil jeg lægge det her op på YouTube, og jeg vil tage nogle billeder, som jeg deler, ligesom jeg plejer. Og så håber jeg, at vi ses igen lørdag kl. 12, og ellers så ser I det jo bare på, genudsendelse, havde jeg nær sagt. Og hvis I går på YouTube og ikke allerede er abonnent, så vil jeg blive rigtig glad for, at I bliver abonnent. Både hos Luna, og for den sags skyld også hos mig selv. Så vi også kan lave nogle fede live direkte over på YouTube. Hvis jeg sagde Facebook, så var det forkert. Jeg mener YouTube. Nogle gange vrøvler jeg lidt. Men tak fordi I kiggede med. Det er altid hyggeligt, og jeg vender frygteligt tilbage. Eller hvordan man nu har det. Fortsat god torsdag. Hej.